Jeg hedder Thomas, og jeg læser på Pank-instituttet. Jeg står her i klinikken, hvor der er 12 stole, og skal lige om lidt ned og arbejde i laboratoriet, hvor vi arbejder på studiemodeller. Pank-instituttet ligger i Miami, på en lille ø udenfor, der hedder Key Biscayne. Det er det mest virkelig fantastiske område, og der er super dejligt og varmt. Men det er ikke derfor, man kommer her. Fordi vi får faktisk ikke rigtig tid til at komme derud. Undervisningen foregår fra klokken 8 om morgenen og slutter et sted mellem klokken 9 og 11 om aftenen. Når man har haft 5 dages undervisning her, så er man meget udmattet og trænger til hvile. Jeg har fået stor glæde af at deltage her på Pank-instituttet, både privat og i mit erhverv. Og jeg kan varmt anbefale det. Jeg håber, at der er nogen, der får lyst til at følge os, der tager herover, så vi kan skabe et læringsmiljø, som er ikke dømmende, og hvor vi kan hjælpe hinanden til at blive dygtigere til at udføre vores profession. Nu vil I se nogle billeder fra området og fra de studielokaler, som der er her. Tak. Jeg sidder her i tandlægestolen nu, og alting er gjort klar til os, når vi skal lave noget. Der er personale til at sørge for alt. Det er en almindelig unit, der er underhængt, og lige nu der vil Sandra hjælpe mig med at lave noget, som jeg skal bruge. En bideskinne.